Ja, hvad jeg mener? Ja, ved du hvad? Nu skal jeg af med to i samme måned. Jeg ikke godt kunne lave det om og trukke den til en af dem til næste måned. Ja. Men det er ikke noget for det. Men skal jeg give den pris der? Og så skal jeg ikke have. Så bliver det ganske godt til, at der er værre. Inden at flytte. Jamen, jeg flytter her nu, sagde jeg. Når det er røret her, så ringer jeg lige tilbage til de andre, så altså, flytter jeg omgående. Jeg har fundet et andet sted, sagde jeg, så til et billigere pris. Så var han til at snakke. Ja, det var sgu også den hende. Det er alle hende, jeg kom. Jamen, det er sådan set. Nej, det var også en hende. Nå, jamen, det er jo helt i orden. 4 graders varme. Så sagde hun, jamen, har du ikke fået et tilbud? Det var sgu, jeg tror fandme, det var københavner nu. Jamen, har du ikke fået et tilbud? Det gør nu, ringer. Så sagde hun, har du ikke fået noget tilbud fra os? Altså, er nu, du har to biler på noget billigere forsikring med? Der er sgu, jeg har brugt kontakt, jamen, så kan jeg sgu få fat i nogen. Men det vil jeg bare ikke give. Nu skal jeg lige kigge på, sagde hun så. Så sagde hun, at vi kan lave en forsikring på den der nye bil, der du har. Ja, til 3100. Ja, så er det sagt. Nu begynder jeg alene, ja, nu, jo, sagde jeg omgående. Nu begynder, jamen, så har jeg da også den anden, sagde jeg. Hvad vil så lave? Den har jeg sgu lige. Jeg har sgu lige sendt penge. Den tager vi med i samme pris. Nej. Nå, dog ikke. Jeg har lige sendt penge. 3300 eller andet. Ja. Så sagde hun, den kan jeg lave til 2900 eller et eller andet. Så siger hun, så får jeg penge til vandet. Så er det så, ingen laver. Så sagde jeg, kan det være, det gør jeg, sagde jeg så. Fik du så, vil du så, hvis du flyttede, ville du så, når fik du penge tilbage? Så sagde hun, jamen så sagde jeg, jeg fik kraftigt med 400 eller andet tilbage, mand. De plejer ellers aldrig at ville betale. Så, jamen det trækker vi bare fra på den næste regning. Nej, da jeg sagde til hende, hvad så med det her overskud penge nu her? Jamen de går 5 dage sådan set ind på kontoen, sagde hun. Så sagde jeg, kan jeg så regne med det? Ja, det er noget, man kan regne med. Det sagde jeg til. Ja, det kan du godt regne med, sagde hun. Det var de sgu. Sådan. Der, hvor jeg holder. Ja, men den region, der er lige ved siden over entrébørn. Ja, der er du ved i vandhallen, ikke? Ja, det kan jeg ikke rigtig huske længere. Det er jo Safshusen. 10 år siden at bo deroppe. Det synes jeg, der var ved dig. Jamen, det tror jeg også, der er. Der er en udvendig herren, der lige imellem entrédøren, og så tør jeg den vindue ud. Den var jo. Ja. Tror vi kan køre her? Ja. Hvad? Har vi kørt her en gang? Jo. Det har vi lige nok. Sidste gang. Nu er ret længe inden, det begynder at krille i fingeren for at få sejlbåden og motorbåden i vand. Det skifter og finder en, der tættere på. Det er måske at slå en tætte, det er skidt. Det er en af skudt, det var bare der slog til den rette. Jeg vil bare en spillerski godt. Det gør den godt nok. Den skal jeg have solgt. Den følger dig med bilen, gør den her? Det gør den ikke. Det gør den, der ser en. For ny. Ej, så kan du lige så godt lade være med at sætte nogen i dig. Det skal den. Det skal der bor her. Det er der bor at se det her ting i, mand. Ja, se det. Det vil jeg også nok sige. Står knas? Ja. Nej, knast. Næst. Det var der egentlig i Oldestrup, det hed engang. Er det rigtigt? Ja, det er måske i Norge. Undskyld, er det i Norge? Det er, prøv at se, de vandlunge der. Ja, de hænger der fint. My tracks at standout 46.05 km/2 0 min 37 sec 22 min 9 km/t. Så man kunne zoome ind på... Hvad? Hvad hedder den derovre? Jeg gør det. Ja, sådan en vej, når de hedder dem der, eller bare lige køre ned i vandet og så videre. Og det vil jeg skudt. Jeg kan huske, hvad det er. Så er der noget, de hedder. De har jo et eller andet sjovt navn. Sådan en flyvebåd der. Blæser. Du skulle komme en bro til derude. Ja, det var den. De var ved at lave der sidst, vi var herovre. Kan du huske det? Ja, fanden, der var nok bære og bære her. Er det ikke rigtigt? Er det noget, de kan lege det der, eller hvad? Nej, det tror jeg. Så skal vi ikke køre ind, jo. Så skal du være... Hvad hedder... Er det en antenne, der sidder jo den der... Både nej, der? Nej. Så er det nok sagt, at den er lidt overdragende, eller? Nej, det er sgu ikke det. Eller er det bare en fiskestang? Det er en flot udsæt. Det er virkelig højt for dig. Nej, og det er også rigtig, rigtig flot udsæt. Man kan også gå dernede bagved at se hernede, hvis man har lyst. Ja. Men det er stadigvæk sådan lige rigeligt koldt. Ja, men godt hold her.
Ja, og så bare lige have en plastikpose med en par klumper is, som er udenfor. Ja, så lige gå ind, over der, så har jeg brugt sko dernede. Det kunne man godt. Ja, herovre der, hvor den store morge der sidder. Jamen, har mig ved at se her. Det er jo engang, vi var derude der. Men jeg vidste ikke, hvem der var der værd. Så gik Mona og mig derop, og der var sgu da bænkhandling derom bagved. Så sagde Mona og mig sgu derom og kigge. Og drak en øl. Vi kan ikke snakke med, at de er fuldt støj, og de faldt både i vand og alt det. Ja, okay. Det er jo, det kan ske, når musikken den spiller. Ja, I var ikke med. Men så han faldt i vand og alt det. Jeg ved ikke, om du har ham. Boris. Nej. Skøring. Det er en, der bor i Gæsten. Han bor i Ulibjerg i dag. Han er med på HG i Gæsten. Lars Bunde. Ja, Bunde. Bunde, ja. Ja, jamen, så ved jeg godt, hvem det er. Det er ham, der er sammen med Åse. Åse Væser. Væser. Jettes søster. Ja, ja. Ja. Det er dem, der er. De er jo et andet sted hen at bo. Nej, de rejser mere for sit, for helvede. Nå ja, det var det. Så er huset i Gæst, det får jeg, hun fik, og så er det her hus her. Det er lige det, jeg fik Lars. Så ville han sælge det? Det har jeg solgt. Han solgte det lort, man. Og så flyttede det lidt længere op her. Det har han ikke mere. Men det er måske ret længe siden, det du snakker om. Jo, det er noget år tilbage. Jeg kan huske, jeg var hernede og besøgte ham. Ja, nu besøger jeg ham slet mere. Han er bit af BMW. Han er BMW'er. Ja. Og jeg ved ikke, hvor mange BMW'er han har lavet stand. Han er pisse dygtig i lavet BMW'er. Det var han dengang. Nå, han er mekaniker. Ja, du kan se dengang, han var på håbet. En BMW, han havde. Hold da kæft. Han selv er bygget op. Ja. Nu skal du se en BMW, du. Der er ingen... Nej, den er engang på vej ud over fra den anden side. Er der ingen hejer? Hej, hej. Hej, hej. Hvad? Hej, hej. Er der ingen hej herude? Hej, kaj. Eller høj, kaj. Jeg har tvivlet på, at det blev et af, vi får solen. Sådan rigtigt at se. Jo, jo, den skinner. I øst. Det er ikke saftsus med Evalpsund. Nu var ikke længe, så sker den også i vest. De er reddet mod vest. Ja, og de blev ved, og de blev ved. Ja, hvem er det, der kommer der? Nå, det er ham der er reddet mod vest. Ja, og de blev ved med at rige. Ja, de er reddet, og de er reddet. Til røven er stået lige ude i en tut. Ja, og de er ikke færdige med at rige. Og de er ikke færdige med at rige endnu. Så man kan huske, der ventede så for mange år siden. Ja. Nej, det er det der. Det kunne også være det samme, men hvis folk lige først holder op med det, så får vi jo alt. Så livet videre, så er vi jo... Så begynder folk i stedet jo at falde i Danmark. Det gør jeg sgu i større forvejen. Løj, der var lige for, at du røg ud. Nu giver jeg sagde for ham lidt mere, tænker jeg. Nu kan han beholde dit lort for sig selv. Sådan. Hvor er dyrene? Ja, de har sgu ingen af. Men de er nok stående op endnu. Nej, men muligheden er en læskamp, vi kommer. Se, nu er det sådan lige før solen til det hjemme, der. Det kan. Men det er bare kun et bitte lille hul i skyen. Ja, det kan ske en læskamp, vi kommer. Det ser egentlig sjovt ud. Ja, lige. Ja, det er flot. At den selv bliver justeret, det. Det er godt, det er flot. Man. Lige op imod solen. Ja. Så med det samme, når vi husker sådan, så det går også fint. Mm. Hold skov. Det, ja, hedder det sammen. Nej, men det er rigtig flot. Ja, der skulle vi køre ned i et holdeskov. Ja, det er lige i Midtjylland, ja, eller sted. Nej, det er der lige ved Rebild. Det er der også nede i Midtjylland. Nej, det er sgu ikke Rebild. På Bro? Nej, det er Nordbro. Det er der mod i Aalborg. Det er saftsusen af Nordbro, nu må man tage det sammen. Nu holder vi. Ja, det er noget, der hedder Troldeskov. Nu skal vi fandme, hvis vi går på tæt. Prøv at se gækkerne. Ja, det er jo lige det, jeg kommer til at se. Der er der vinters i gækker der. Ja. I tons af vis. Ja. Ej, nu er de der. Jeg hænger på. Det er flot ud. Det er trænet på foran. Ja. Ja, lige nøjagtigt.
Der er nemlig også begyndt lige til at så færdigt. Jeg er ved at have en anden tårte hjemme i havnen. Og ved du, hvor, ved du, hvor de kommer fra? Nej. De kommer op fra det der stykke, der er fuldstændig plantet til med træer op af sådan en kirken lige på anden. Nej. Jo, det er hele vejen mere langs med den hæk deroppe imod. Der er helt sådan for at være anden meter hele vejen mere. Der er så stor lige sådan en stor tårte. Jamen, det er da fint. Det ser flot ud derovre også. Prøv lige at se en dynge, der lige der. Det er der, ja. Og ved at være så gul også, jeg kan se. Ja, det er de der rejer, de og så har man så haft nogle løg. Ja. Og så kan du også... Ja, så kommer de lige... Ja, så var det den værre. Så klipper du bare... Ja, tager alle med de her. Nu er så klipper du bare græsset. Ja, og så næste farver, så kommer de igen. Kommer de satan igen, det er ikke engang løg. Det er godt smart. Ja. Og så skal man bare sørge for, at plante nogle, ja, eller sætte nogle løg, hvor de kommer så tidligt, så de skal komme inden, man skal slå græs første gang. Ja, og hvis de ikke gør det, så er der ikke noget for ved. Nej, så må de jo bare nede, man har. Så bliver de høste. Det var da glemt. Det skinner sol. Ja, det var da glemt. Hvad? Den hund der, der var da så glemt. Det så også, der er. Man kan da ikke gå. Man kan da ikke gå med sådan en hund for en. Det kunne hun åbenbart.